dag for mange år siden, hvor jeg ville sætte mig til at tegne, skete der noget meget mærkeligt. Nogle gange ved man jo ikke rigtigt, hvordan man skal få begyndt. Men blyanten ville ikke rigtigt som jeg. Det var som om, det var den, der førte min hånd. Og pludselig tegnede jeg en cirkel. Og så tog blyanten helt over og tegnede videre af sig selv. Hov, hvem er du? Det må du jo vide, det var dig, der tegnede mig. Jeg tegnede faktisk kun en cirkel. Men jeg kan jo kalde dig... Cirkeline. Det er da okay. Jamen, er du rigtig levende? Ja, synes du ikke? Jo, men hvad er du egentlig for en? Jeg er en alf, og jeg kan hjælpe dig med at holde orden her på tegnebordet. Der ser ikke for pænt ud. Og det måtte jeg jo give hende ret i. Hun begyndte så at rydde op på mit bord. Hun skulle have et sted at sove, så jeg fandt en tændstikæske, hun kunne bruge som seng. Hey Frederik, se lige der. Hvem mon det er? Hvem er I? Jeg hedder Ingolf. Og Frederik her, du er nok ny her. Jeps. Og for den dag var Frederik og Ingolf Cirkelines bedste venner.